Halløjsa alle sammen, og velkommen til Promis Grotte. I dag der skal vi se lidt nærmere på The Crew. Det er et bispil, og lige nu der slås jeg med en slalombane, som jeg er rigtig, rigtig dårlig til. Og nu ser jeg, om jeg ikke kan gøre det bedre til det roligt. Og det er også min første video, hvor I kan se mine tre skærme i ro, når jeg sidder og spiller. Åh, kom nu. Jeg er ikke særlig god til slalom her. Hvor er det nok? Ej, nej. Uha. Se, om jeg kan få blive bedre nu her. Kom nu udenom. Satan. Ej, jeg var på trolig vorm. Åh, så. Nu har jeg politiet efter mig. Ja, så er der kun én ting. Det er at droppe missionen, og så bare ellers stikke af. Så nu giver vi den fuld gas, og så må vi se, om jeg kan undslippe politiet. Quick. Lad mig være. Ej, det var ikke lige det, jeg regnede med. Så skal jeg strømme mig i røven, og slet ikke, når man skal til at optage en video. Og så er det. Vi giver den gas, gør vi. Nu ser jeg, om jeg ikke kan undslippe den en eller anden dum vej herinde. Kommer sidevej. Den kører det forbi. Satans. Hård opbremsning fra politiet. Nu begyndte de at prøve at pitte med i år. Satan da. Vi giver den gas. Så nemt skal vi ikke få lov til at få os. Nu må vi ud på vejen. Ja, moving to intercept. Farvel. Først tror jeg, at der er smuttet. Så tager vi lige en markvej her. Jeg sagde markvej. Ikke skrive ud. Lad være med at skrive ud. Sådan. Så lykkes det at smutte fra politiet. Nå, jamen det var ikke så god start. Jeg skulle egentlig have startet med at med noget slalom her, men det er ikke muligt, at vi lige kan tage kortet her. Og så lige hoppe tilbage til det. Det er den mission, jeg havde her. Nej, det var hop. Det var der. Vi tager lige en fast travel herhen. Så vi lige kan starte forfra her, uden at politiet efter os. Så men vi starter med at give fuld gas igen. Jeg synes, at sige, kom lige efter mig igen nu, eller hvad? Det var så en anden spiller, de ude efter. Det var godt ræde, det der udskridning. Jeg skal stadigvæk holde den inden for de her slalomsøjler. Ej, hold nu op. Kom nu. Det var 12. Og så var løbet faktisk kørt. Jeg ikke har fået bronze endnu, mand. Der fik vi bronze. Men det var det. Vi prøver lige os igen her, så prøver vi lige at ændre mit synsfelt ned i niveau på vejen. Det må være der. Se om det gør det bedre for mig. Det gør garanteret ikke. Jeg er så dårlig til sådan noget her. Drej. Yes. Og den der er så over igen. Det går fint nu. Nej, det gik ikke godt. Kom så. Sådan der. Ja, nemlig ja. Så fik vi bronze. Så var det sølv. Og vi bliver herovre fuld fart i stedet for. Jeg må holde bilen her. Nu er det sølv. Ej. Bronze igen. Så det gør det ikke bedre, at jeg gik ned i niveau her. Hvad så hvis vi prøver noget andet? Hvis vi nu prøver at sætte den ind i bilen. Se hvordan det kører. Der er så et minus her, man kan se på spillet, det er, at min sidespejl på
på bilen her. Det duer ikke. Så hvis der er nogen af jer derude, der ved, hvordan jeg får sidespejlene i gang, for jeg kan ikke finde nogen menuer for at få liv i sidespejlene. Så hvis der er nogen, der ved, hvordan man får liv i dem, det kunne jeg godt glemme. Så kunne det være rigtig, rigtig fedt. Man har nok kunne se noget, hvad der foregår bagved, når man alligevel har dem. Åh, til højre. Ej, det er godt. Det er ikke godt nok, det der. Det er det ikke. Det er simpelthen for ringe. Det er så ringe. Og igen. Det gjorde mig i hvert fald ikke bedre at hoppe herind. Tværtimod. Ja. Ja, det er der ikke nok ved. Så prøver vi det niveau her helt op. Nu ser jeg, om højdeforskellen hjælper mig. Men jeg er stadigvæk lige så røvdårlig som i alle de andre runder, jeg har prøvet. Med slalom, fordi slalom det... Jamen for det er jo helvede også alt muligt. Hvor er du hen? Kør da ordentligt! Din idiot! Det var ham, der kørte i mig, var det ikke? Åh, det tror jeg. Ej, altså! Det er jo ikke meningen, vel? Vi prøver lige at tage den forfra. Nej, hvad er nu? Sådan der. Vi prøver igen. Fuld fart frem. Så ser vi, hvad der sker. Ja, flyt dig. Nej. Amen. Jeg bliver aldrig god til det her. Det er da helt sikkert. Vi kan lige så godt tage den igen. Må jeg sætte mig til at koncentrere mig, for det er det fandme skidt. Altså godt nok, så burde jeg faktisk... Men så troede jeg, havde drukken. Jeg kører fandme ligesom en spritbilist. Ja, flot, ja. Nej. Ret op. Det er ikke godt, det er ikke godt. Bilen den sejler helt åndssvagt nu. Sådan, det fik vi reddet lidt. Det var i hvert fald bronze. Så er spørgsmålet, om vi kan nå at få sølv. Det gjorde vi. Jeg nåede lige præcis at få sølv. Mit spørgsmål er, om man ikke skal... vi skal prøve en ny bil. Jeg har vist en Mustang. Men jeg kan ikke huske, om det er en drifter, eller hvad det er. Jeg prøver at se herovre i min garage. Og så her. Jo, jeg har den her. Den her. Skal vi give den en chance for den? Vi prøver. Men det er bare lidt mere livlig i forhold til... Hooperen, jeg har. Nu ser vi, om det ikke går bedre. Så. Den skrider. Nej. Det er ikke bilen, der er galt med. Det er satan i mig. Det er simpelthen for dårligt, det her. Så er vi på skovtur. Jeg spørger også, om vi kan lade med røg her i stedet for. Ja. Vi prøver det igen her. Nu prøver vi at gå ned. Så vi hjælper på det. Der er jo nogle folk, der er bedre til at spille når de, især bilspil, når de er nede i niveau, hvor... Jeg skal holde op med at sidde og snakke, mens jeg kører, fordi jeg kan overhovedet ikke koncentrere mig om det. Multitasking, det duer jeg bare slet ikke til. Sådan der.
Nej, nej. Og så er vi på skovtur. Ah, men for helvede det også. Det går bare så dårligt. Nå. Men imens jeg prøver at komme igennem den bane her, så, så håber jeg, I nød min første video om The Crew. Og så hvor jeg bare sidder og spiller lidt slalomkørelse og prøver at level lidt op og få noget, nogle skills, som det hedder XP. Så husk at subscribe, hvis I vil se flere videoer. Der kommer nok snart nogle flere om The Crew i hvert fald. Jeg skal lige have taget mig sammen, fordi det her, det duer ikke. Tak for i aften.